jeg forestiller, hvor jeg slap. Nej. Jo, det gør jeg så lige. Der er lige et lille bid tilbage, så kommer jeg nemlig over i noget, der har med kapitel 2 at gøre. Det skal du selvfølgelig ikke høre endnu, fordi du har ikke hørt kapitel 2 endnu. Men altså, vi kom fra det der med den halve sandhed og den halve løgn, og jeg ved det godt og så videre. Og så er Paul virkelig ikke interesseret i så fald, hvorfor. Det er typisk for ham, så hvilke særlige omstændigheder kunne der tænkes at være i spil. Tilsyneladende giver kapitel 2 svaret, og det får du så selvfølgelig ikke endnu, før du har hørt kapitel 2. Men det er jo netop det, at jeg synes jo, der er så mange små fine pointer hele tiden, og der hele tiden ligger sådan nogle små drælske subtile pointer, synes jeg. Men altså, jeg må erkende, det er ligesom ikke den reaktion, der har været. Altså, og når meningen ligesom er så entydig og kollektiv, så må man jo ligesom bøje sig for det og sige, jamen okay, der er et eller andet, der er gået helt galt i oversættelsen, hvor at det, jeg har forsøgt at sende afsted, og det, der er blevet modtaget, det er virkelig to forskellige ting. Og hvor jeg sidder og siger, jamen hvad fanden foregår der, ikke? Altså, det er lidt som, hvis jeg står og siger glas til din svensker, så tror han, jeg snakker om iskager, ikke? Så kan vi få en meget sjov snak, hvor han snakker om iskager, jeg snakker om vinduesglas, ikke? Altså, det er... Og man siger, hvad fanden sker der, ikke? Og det er jo så bare den kollektive melding, altså. Det er simpelthen bare alle, der siger, at ja, det er noget småpornografisk smus, og det er noget underlydende lort, og det er klamt, og... Jeg troede, jeg havde gang i noget genialt, altså. Dengang jeg virkelig havde gang i den med romanerne, altså det var jo der i begyndelsen midten af 90'erne, der knattede jeg jo en af om året. Det var ikke altid særlig gennemarbejdet. Det var også før, jeg havde computer, så der var det noget svært at rette. En fejl, så skulle en side skrives om, ikke? Så det foregik jo det meste af tiden sådan, at når et stykke papir var fuldt, så kom der et nyt i maskinen, og så fortsatte vi på bedste beskub. Og jeg vil sige, meget af det måske, har jeg måske ikke så høje tanker om i dag. Men den her, altså, hvor jeg virkelig har siddet og gennemtænkt hver eneste sætning, altså, der, ja, jeg ved godt, det er pisse selvhøjtidligt og så videre, men jeg har jo siddet og tænkt, denne her, okay, det er den her, som alle litteraturprofessorerne skal stå og rundt omkring på universiteterne og redbrække. Og nej, det er det så åbenbart ikke. Det er åbenbart noget underligt i lort. Det er så bare sådan, det er. Videre. Med deres hændelse. Det ved det vist ikke. Nå. Fyldt med det. Så vil jeg i øvrigt venlig at bemærke, at kapitel 2, det er altså fuldstændig dealerfrit. Der er slet ikke noget af den slags. Paul syntes ikke, tingene gik, som de skulle. Tværtom blev alting værre og værre. Der var indimellem gode dage, eller i det mindste gode stunder. Men i det overordnede perspektiv gik det den gale vej. Hans eget liv var gået i stå for længe siden, men omkring ham bevægede tingene sig videre. Forbi ham og væk. En for en var alle det dem fra de tidlige dage rejst. Det var ligesom med Ejner. En gang havde de været meget sammen, så var de blevet skilt ad, og siden var Ejner kommet ned på den anden afdeling. Nu var han rejst. Der var også udskiftninger blandt personalet. Den ene af hans yndlingspædagoger var holdt op, og nu havde han lige fået at vide, at hans anden yndlingspædagog også skulle holde op. Efter megen trodsighed i den første tid var Paul efterhånden blevet en rolig dreng. Men hvem skulle han nu snakke med? Hvorfor forlod de ham alle sammen? Kunne de slet ikke lide ham? Fra
Frida havde været hans kontaktperson, og de havde haft et rigtig godt forhold. Meget bedre end med hans første kontaktperson, Lisette. Poul havde altid bedst kunne lide Frida og ønsket, at hun var hans kontaktperson. Nu havde han endelig fået hende, og så rejste hun. Der var også andre ting, Poul var ked af. Han syntes ikke, han var særlig dygtig til noget. Han syntes heller ikke, der var særlig meget ved livet. Der var en masse, man skulle lære. Men selvom man sled i det, blev man aldrig sådan rigtig dygtig til noget af det. Også den gode opførsel var svær. Poul havde virkelig øvet sig. Men der gik hele tiden noget galt. En dag, hvor han havde gjort sig særlig umage, spurgte han hen af eftermiddagen Frida, om han ikke havde været artig den dag. Hun trak lidt på det. Artig? Det er så dydigt. Sådan er det jo ikke. Hvad har jeg da gjort galt? Ikke noget særligt, men se nu for eksempel, hvordan du sidder op på armlænet af stolen med fødderne nede på sædet. Det havde Poul slet ikke tænkt over. Det var jo helt håbløst. Hvordan bar man sig ad med at være artig, hvis man hele tiden skulle tænke over, hvad man gjorde? Hvordan bar man sig ad med at være artig, hvis man skulle tænke over alt, hvad man gjorde? Det kunne man da ikke hele tiden. Og nu rejste Frida fra ham. Poul kom til at tænke på en gang, der havde været en masse larm på afdelingen. Da Frida skulle ned på den anden afdeling, havde hun taget Poul med. Hun havde talt om, hvor meget larm der var, og så pegede på Poul. Det er den mest stille. Det var halvt til sjov. Hun drillede ham, fordi han sad og var generet i de fremmede omgivelser. Men Poul havde også følt, at der lå en anerkendelse i det. I de tidlige dage havde han været en af de værste, men siden forbedrede sig. Det syntes dog ikke at gøre nogen forskel. Han var bare en, man efterlod, når man ikke gad mere. Det er den mest stille. Det var sagt halvt i sjov. Hun drillede ham, fordi han sad og var generet i de fremmede omgivelser. Men Poul havde også følt, at der lå en anerkendelse i det. I de tidlige dage havde han været en af de værste, men siden forbedrede sig. Det syntes dog ikke at gøre nogen forskel. Han var bare en, man efterlod, når man ikke gad mere. Men det var ikke engang det værste. Der var noget underligt mørkt noget inden i Poul. Han vidste ikke, hvad det var. Bare at det gjorde ondt og var skyld i, at han altid var en lille smule ked af det, selv når han var mest glad. Lige for tiden var han næsten aldrig glad. Poul var fuld af sorg og vrede, og det begyndte at give sig udslag i en endeløs stribe af gale streger. Det gik helt galt lige før sommerferien. Poul vidste godt selv. Han havde ligefrem onde drømme om natten, hvor han gjorde de frygteligste ting uden at ville det, mens han hele tiden spurgte, hvorfor er det altid mig, det sker for? Spørgsmålet gik igennem alle hans drømme, men også mange af hans vågne timer. For det med at hele tiden lægge mærke til, hvad man gjorde, var Poul ikke særlig god til. Det var også lige meget. Han kunne gøre sig nok så umage, de rejste fra ham alligevel. Det gik nogenlunde i ferien hos forældrene. Sådan da. Poul var ked af det, og indimellem fandt han et ensomt sted, hvor han kunne sidde og græde for sig selv. Men det var alligevel bedre at være hos far og mor i... Være hos far og mor... At være hos far og mor end på den møgeranstalt, hvor man aldrig måtte noget. Hans forældre var ikke efter ham hele tiden. Kunne han bare være blevet der hele ferien? Men han skulle absolut tilbage, bag før ferien var forbi, bare for at rende rundt i et dumt sommerhus. Okay, hallo? Lad dem komme og kalde det der for erotisk og småpornografisk, altså det... Der er ikke så meget som antydet noget som helst i hele det kapitel. Men der er eddermame antydet noget omkring at have nogle savn, opleve noget smerte, opleve nogle tab, nogle svigt.
Og den der oplevelse af, som alle institutionsbørn simpelthen kender og har oplevet, den der med, at nu er der en, man er rigtig glad for, så skifter de bare arbejde. Okay, nå. Det var så det, man betød. Fordi selvfølgelig er der meget af min egen historie i det her, men altså det er det, jeg siger, det er sådan meget kollektiv. Altså, og det er jo ikke løgn og pral, når jeg siger, at jeg virkelig har lavet research på det her. Og meget intenst siden der i sommeren 15, da jeg fik min sagsmappe. Men det er jo ikke kun min sagsmappe, jeg har læst i. Jeg har læst bunker af bøger og artikler og netsider om alle mulige ting omkring det her. Ikke? Og jeg har virkelig pillet rundt i der ned og i dybden med bitte små detaljer. Ikke? Og Freud og Jung og Ole Wedefeldt og hvad de hedder alle sammen. Ikke? Og Philippi, Philip P. Hallis grusomhedens paradox. Jeg har læst den bog igen og igen og igen. Altså, den er virkelig blevet grænsket. Og selvfølgelig også med mulige folks egne beretninger om deres oplevelser. Og i mange psykologer, der skriver en bog om et eller andet, har også nogle case stories med, hvor de fortæller om en patient og sådan noget. Så ja, altså det er vel sådan, at det er cirka en tredjedel af min egen historie, cirka en tredjedel sammenskrab alle mulige steder fra, og så cirka en tredjedel digterisk fantasi. Og så selvom der altså er den rimelig store portion digterisk fantasi, så vil jeg altså hævde, at psykologisk er det fuldt uplausibelt og holder altså i den forstand 100% vand, at folk reagerer på den måde, og så var der kom med det kritikpunkt, at man ikke rigtig får noget at vide om hans liv, før han kommer på institutionen, og hvorfor han kommer, der er sådan nogle ting. Og nej, det er rigtigt, det gør man ikke. Der er et enkelt kapitel, hvor man hoppede meget langt tilbage, og ser ham som helt lille dreng, og der får man faktisk de oplysninger, det er nødvendigt at få om det, fordi der er også nogle ting, der som simpelthen ikke er vigtige. Altså, om han bedst kan lide gul eller rød sodavand, det er sådan set ligegyldigt, det kommer ikke sagen ved. Og så kan man jo sammenstykke forskelligt rundt omkring. Altså, i kapitel 1 har man fået at vide, at han er enebarn, for eksempel. Det er sådan set en ret væsentlig oplysning. Så det vil sige, at der har været far og mor og lille Poul. Så det har formodentlig, nu har man også lige hørt om, at han har været på sommerferie hos sine forældre, og det egentlig har været okay og ret hyggeligt, så det har nok været ret sådan stille og roligt hjem. Og så har man den her lille dreng fra det her relativt stille og roligt hjem og kylder ind blandt 20 skrigende unger. Altså, kan folk virkelig ikke tænke så langt, som at det faktisk må være rimelig skræmmende og en meget ubehagelig oplevelse og traumatiserende og alt muligt og hvad det ellers sidder alt sammen, ikke? Det synes jeg sgu ikke er at kræve særlig meget tænkeevne af folk. Så er der det her majspibe-syndrom omkring, eller ja, undskyld udtrykket, men det er sådan en gængs vittighed blandt pibefolket, at majspibe, det er sådan, at først ganske langsomt at smage bedre, og når det så smager allerbedst, så går den i stykker. Altså, det er ligesom pædagogen, der skifter arbejde. Og det er svigt, og det er tab, og det er sover, og det er smerter, og vi er virkelig inde, altså, i helt ind i sindet. Så det er det, jeg siger. Altså, erotisk, min bare røv, altså. Det er et dybdepsykologisk mareridt. Det er det, det er.